Hej alle sammen, det er ZX her, og velkommen til Marching Monsters. Hjertelig velkommen der. Jeg lige se, hvad der er i spejlingen. Skru lige ned. Denne video, den går ud på, hvordan du bygger en sugar rush. Altså, der er mange, der sådan siger, det er fake, men det kommer til. Okay, som I kan se, jeg blev lidt 20 siden sidst. Og 15. I kan bare spørge sig om 18, det er okay, jeg er lidt ligeglad. Jeg må breed en T-Rex her faktisk. Det er ikke meningen. Det er ikke meningen, fordi det er sådan, når du breeder sådan nogle specielle elementer, nogle for eksempel som, nu se en her, Woodbox, Sugarbush og Garth og sådan noget. Mit mål er at få Woodbox her. Så. Men du kan ikke få dem på første forsøg, ligesom alle andre, for eksempel alle de her Maw og Grumbler og Frog. Alle de der ting. Det er ikke bare noget, du får med det samme. Du skal være meget heldig, hvis du får med det samme. Men nu kan jeg vise den. Nu skal jeg vise den med breederen. Jeg spiller lige den her. Nej, det kan jeg sgu ikke, for der er nemlig. Okay. Så nu kan I se. Jeg har selv en, og det er den metode, jeg gjorde det på. Jeg har selv Sugarbush. Så hvor den tjener. Den tjener 215 i minuttet. Det er ret meget, synes jeg. Og den kan tjene højst 39.000. Og det er også i løbet 75% happy. Men hvordan man breeder den, det er, at du tager det, der hedder en... Jeg har godt nok slettet de her to, for jeg har gået mest meget op i penge, der spiller ikke så meget på ringen. Det lyder lidt for egoistisk. Du tager simpelthen en... Først, så skal det være sådan en clamper. Og så tager du en Bogart. Altså jeg har prøvet 20 gange, så fik jeg den endelig. Jeg prøver at få en Bogart, så jeg kan vise en video, hvor jeg kan få Sugarbush, hvis jeg er noget heldig. Jeg skal nok prøve at filme det, så jeg kan få fat i det. Tak fordi I så med, okay. Og det har været rigtig hyggeligt. Det var ZX her. Næste video kommer vi til at kigge på Garth.